Hold lidt dem. Jeg siger ikke overhovedet. Hold nu kæft, Jolle. Har du det? Hold kæft. Det vil jeg gerne vide. For helvede, min hår, Jolle. Ja, for helvede. Du er så klam, du er. Hallo, Malene. Ja. Hallo, den der. Hold nu kæft, Jolle. Har vi. Hold nu kæft. Jo, du har det til. Hej, det er han som så. Hold en pause. Nu er den ikke på pause. Mig? Ja. Okay, så smager. Jeg er begyndt. Jeg ser bare noget. Jeg kan ikke få ud. Hvorfor har han sagt, at jeg har sagt det? Fordi at det sagde det til dig. Hvorfor har han sagt det? Jeg har sagt Jamen, det. der står sgu da også inde på Der væggen. kommer nogen! Ja, men han siger, jeg har sagt det. Det var fordi, at han spurgte, hvad der stod, så siger han. Hallo, piger. Kan vi komme videre, så må ligge ud Han med siger, hvorfor står der, jeg elsker skat? Siger, det gør der heller ikke. De gerne fandt det, og siger, der står, jeg elsker så en tv, og det er noget tv, han selv har skrevet. Og siger, han siger, jeg har bestemt lort! Ja. Malene, jeg tror, jeg bliver kørt ned nu. Kom on, nærmere. Til mobilen. Jeg til nogle blad. Han kommer! Hvad sagde du, Jolle? Hvad sagde du? Boller hele dagen. Hvem boller hele dagen? Vi boller hele Jeg dagen. boller hele dagen. Vi boller hele dagen, Jolle. Ordentligt, vi boller hele dagen. Fuck, hvor klam. Vi boller hele dagen. Jolle kigger på Stine. Vi boller hele dagen. Jeg kender ham. Hvem er det? Det er min nabo. Hej med din nabo. Luk nu, rør. Jeg har lige skrevet en stemme, at jeg er lykke. Jeg vil hjælpe på Jelle nu. Jeg vil på bolle. Han er til prom night. Julie. Det er også prom night. Kom! Prom night. Prom! Det er på Galle, ja. Jeg ved hvorfor. Prom night. Jeg ved ikke, hvor mange muller du får i hende. Ja, Jolle. Jeg får strøm på muren. Langt! Det er min, det kan vi godt. Hvem skriver det? Skøt mig. Det er der bare ind. Så det er blomster. Jeg ved ikke, hvad fjerne den her lukke røven. Men det er din lille så. De har blomster i året. Jeg må sove lidt. Nej! Jeg er så nære og blæt der. Jeg har ikke håret. Ja. Det var ikke nogen, Jolle. Min finger. Jeg har fået hvide pletter. Den burde du have blonder. Nej! Hvad skriver han? Pause. Jolle, det er ikke godt. Eller jeg så, I havde noget mad. Jeg så, I havde en hel pakke toast på. Det glemte du toast. Så jeg bare kigger over. Ellers skal vi ikke være ude. Det er ikke sjovt at være derhjemme. Jeg skal lige have taget Det det er her sjovt, af. det kan noget værre. Nej, det siger også, hvad han vil lave. Så har jeg ikke noget værre, bare sidde og glo. Men der skulle også altid party i Løstrup, ikke også? Party i Løstrup, ikke også? Lad være, mamma. Det kan ikke gå! Jeg tager lige lidt, så det gør med det. Jeg er også der med hovedet. Jeg party i Løstrup. Det kan ikke gå. Jeg gider ikke gå. Skal vi gå op på skole og bare sætte os? Det ligner altså ikke, at du er stemme hende der. Ja. Du er nogle babykinder. Jeg lærer ikke ind på YouTube. Nej, på Google, så kan du høre det. Google. Teresa Fidalgo. Google Teresa Fidalgo og sæt videoen. T-E-R-E-S-A. Mellemrum. F-I-L. Nej, F-I. D-A-L-G-O. T-E-R-A
Nej, T-E-R-E-S-E. Og så mellemrum F-I-D-A-L-G-O. Og se videoen, det er følelse! Hallo, vi laver det film. Vi ikke. Du har også ikke TP, han vil altid snakke lang tid. Jeg tror, de skal ringe. Gå du væk!